Har du nogensinde tænkt over, hvor din GPS den kommer fra, og hvordan den fungerer? Det er 4 temaer denne uge med navigationsudvikling. Det er anslået, at de ældste navigationsværktøjer opstod i antikkens Grækenland omkring år 200 efter Kristus. Her benyttes målestokke med justerbare vinkler til at kunne finde stjernerne, følge dem og finde ud af, hvor man var i forhold til dem. Mere om dette og meget andet fra vores Ph.D.-studerende, Carl von Scherzen. Jo, tak. Historisk set har overtro haft en kæmpe betydning for navigationen. Det er jo sådan, at folk dengang var fyldt med frygt for at falde ud over verdens ende. Man kan jo se symbolikken i, at dengang så fulgte man stjernerne, og nu sender vi vores egne ud i form af satellitter. Satellitterne ligger hundredvis af kilometer ude i rummet. Ja, vi er simpelthen gået fra at bruge basale instrumenter som sextanten til at gå over til præcisionsværktøjer som satellitter ude i rummet. Vi navigerer simpelthen for at føle os trygge. Det er vores natur. Så det er sådan, det er. Men med grundlaget for GPS'ens opståen venter stadig spørgsmålet. Hvordan fungerer en GPS? Vi spørger vores mand i marken, satellittekspert Jesper Amtoft. Tusind tak, Ken. Vi står ude på den her super dejlige eng med frit udsyn til himlen. Det gør altså, det er det optimale mulighed for os til at bruge og lege med en lille geocaching-app. Som det ses her på appen, er det her som min nøjagtige position. Det vil sige de koordinater, hvor jeg står lige nu. Det vil sige højden, breddegraderne og længdegraderne. Disse koordinater beregnes ud fra de 6 satellitters packages, som har data om deres placering i tid og sted. Det er vildt fascinerende fysik. GPS-satellitteknologi benytter et princip kaldet trilateration, der kommer af ordet tresidet. Dette er en afstandsmåling mellem 2 punkter uden en bestemt retning. Eksempelvis er der givet 3 punkter A, B og C, og person X ønskes fundet. Hvert punkt repræsenterer en satellit. Ved at finde afstanden til punkt A, vides det, at personen befinder sig på et punkt med den afstand derfra. Altså et punkt i en cirkel omkring A, hvor afstanden udgør radius. Det samme gøres for punkt B, og det ses, at de 2 cirkler overlapper. Der er således 2 mulige punkter, hvor personen kan befinde sig, da stjernepunkterne er de eneste punkter, som stemmer overens med målingerne, altså hvor afstanden til punkterne er deres radier. Ved at finde afstanden fra X til endnu et punkt, reduceres mængden af mulige lokationer til 1, og personen findes derved. Men hvorfra kender vi disse afstande? Altså cirklernes radier. Det er her vigtigt at vide 2 ting. For det første udsender satellitterne med faste intervaller datapakker i form af elektromagnetiske bølger. Disse bevæger sig med lysets hastighed, altså 300.000 km i sekundet, og opfanges af GPS-enheder. For det andet indeholder datapakkerne informationer om, hvornår det blev sendt, samt de koordinater, det blev sendt fra. Ved at se på forskellen mellem den tid, der er oplyst fra satellitten, og tidspunktet, hvor signalerne blev modtaget, beregner GPS'en den tid, det har taget signalet at nå frem til enheden, og derved indirekte personen. Da den fysiske formel for afstand lyder, tid gange hastighed er lige afstand, kan de forskellige afstande findes ved hjælp af signalerne fra satellit A, B og C's forskellige rejsesider. Princippet fungerer dog lidt anderledes i virkeligheden, da vi befinder os på en kugle og ikke en flad verden, og derfor er afstandene såkaldte sfæriske afstande. Der er desuden afvigelser i jordoverfladens højde, eksempelvis bakker og dale, så højden findes med en fjerde satellit, på samme måde som eksemplet med A, B og C. Mere om de sfæriske afstande, og hvorfor de volder så mange problemer, fra matematiker og IT-ekspert Thomas Højden. For at finde den sfæriske afstand mellem 2 punkter, skal vi gå fra de kartesiske koordinater til de sfæriske koordinater. Det gøres med disse 3 formler, hvor den første er x er lige med r gange cos theta gange cos phi, og y er lige med r gange cos theta gange sin phi, og z er lige med r gange cos i theta. Et punkt kan ud som phi theta. 2 sfæriske koordinater givet ved a og b. A theta phi 5,8 og 51,9, og b theta phi 78,1 og 30,6.
Det skal nu omregnes til kartesiske, hvor man kan finde vinklen mellem to punkter, ved deres stedvektorer beregnes i formen af skalarprodukter. Så bruger man denne formel til at finde afstanden mellem punkterne A og B. Så jeg skal også med det, når man indsætter radius og vinklen, får man det der resultat, som er længere end den direkte afstand mellem punkterne A og B. Så nu ved I det basale om, hvordan GPS fungerer, hvor den kommer fra, og et eksempel på de beregninger, der ligger bagved. Tak for denne gang, og vi ses i næste afsnit af DR4 Tema.